Så er det blevet mandag, og jeg er på vej til Helsingør for at spille simultan mod Sune. I fredags var jeg inde på hovedbanegården for at se Mads Andersen spille simultan, og jeg fik en lille snak med ham bagefter. Derudover så snakkede jeg med Trine Trebendal, der har et projekt, der hedder Skak for børn. Og det interview, det kan I se her. Følg med. Jeg er nu nået frem til hovedbanegården, hvor Mads Andersen han spiller simultan i baggrunden. Han spiller i dag mod 20 modstandere. Mads han er interessant, fordi han er den yngste danske internationale mester, vi har i øjeblikket. Jeg har en aftale med ham efter simultanen, og vi tager lige en hurtig snak med ham der. Simultanen gik vel nogenlunde, som jeg havde regnet med. Jeg fik 15,5 point, så der blev også sat nogle stærke reserver ind i forhold til dem, der lige ikke kom lige pludselig. Så jeg er meget godt tilfreds, og så er man også varmet op til turneringen, kan man sige. I folkeskolen der har det været ret let. Der har jeg været godt med, når jeg har været i skolen, og så har jeg fået lov at rejse det, jeg skulle bruge til skak. Og fra næste år skal jeg begynde i gymnasiet, men der er jeg så kommet ind på en 4-årig Team Danmark-linje inde på Marcellisborg Gymnasium. Og det giver jo så bare en tredjedel ekstra tid, så det er også meningen, så kan jeg få lov til at rejse lidt mere, end hvis jeg havde en normal gymnasieret. Der er faktisk morgentræning i ens egen idrætsdisciplin om tirsdagen og torsdagen, men ellers så er det bare for, at man har det her ekstra tid. Fremtiden. Jeg regner i hvert fald med at blive stormester herinde for de næste par år, og så vil jeg jo se, hvor god jeg kan blive. For eksempel et racingtal som Peter Heines, det er jo ikke helt et skidt mål at sigte efter. Så. Men ja, jeg vil se, hvor højt op jeg kan komme. Jeg ved egentlig ikke, om jeg mere skal holde foredrag og undervise osv., eller bare ud og spille turneringer. Det kommer lidt an på, hvor god man bliver. Men som udgangspunkt er jeg jo helst bare spille. Fordi det er derfor, man spiller skak. Jeg har et projekt, hvor jeg tager ud og lærer børn at spille skak. Og de kender jo slet ikke reglerne overhovedet, så jeg lærer dem det helt på bunden. Og lynhurtigt, så finder de ud af, at skak det er et super sejt spil, fordi de lærer det faktisk rigtig hurtigt. Og den måde, jeg gør det på, er at starte med at lære dem bundeskak, hvor der kun er bønder. Hvor at bønderne de går lige, slår skråt, og når de kommer ned på bagerste række, så har man vundet. Så lynhurtigt, så siger de, jeg kan spille skak, bundeskak. Og så er de sådan set fanget og vil gerne lære mere. Sådan som jeg har kørt det, jeg har været ude på nogle SFO'er, og så sidder jeg i et rum, hvor alle sammen kommer igennem. Og når de ser, der er skakspil, så vil de automatisk hen og se, fordi børn vil jo gerne lære en masse, og de vil gerne lære nye ting. Så de skal da også lige se, hvad det der skak er. Og så er det sådan set bare at byde dem velkommen, og så lære dem det, for eksempel det med bundeskak, men de kan lære det lynende hurtigt, og så er de allerede med i spillet. De elsker jo spil som stratego, og det her det er jo endnu mere strategisk, og alle kan være med på deres eget niveau. Det er rigtig gavnligt for dem, at man kan se, at mange af børnene, også dem, som har svært ved at koncentrere sig normalt i skolen, at lige pludselig så sidder de og fordyber sig måske 10 minutter, og det kan være noget rigtig stort for dem, ikke? Hvor de normalt sparer rundt eller snakker hele tiden, og så lige pludselig så sidder de og koger i 10 minutter over et skakparti. Så altså øget koncentrationsevne og evne til at fordybe sig, eller til at fordybe sig, det er noget af det, som de virkelig får med. De er jo så videnbegærlige og har en enorm drive, så hvis man bare kan få tændt lysten til læring, så er der jo ikke noget, der kan holde dem tilbage. Så
så altså min erfaring er, at man kan starte egentlig ret tidligt, for eksempel som med 5-årige børn, men der er bare forskel på, hvordan man gør det. Fordi skak er jo et spil, som har enormt mange regler, men hvis man starter for eksempel med bundeskak, hvor der kun er bønderne på brættet, så kan børnene jo hurtigt lære, når de går lige, de slår skråt, man skal ned på bagerste række. Og så jo, det er et regelspil, men så er det heller ikke mere kompliceret, og så kan man sidde og spille det. Men hvis man starter med at lære børnene skak, hvor alle brikkerne er på brættet og snakker, og så skal man udvikle sine brikker, her er centrum, og det er vigtigt at kontrollere det, og så er der mat i to. Når man så er det jo, bliver det alt for svært, og så er det vigtigt, at børnene er ældre. Men altså, rent pædagogisk, så siger man, at regelspil, det er hensigtsmæssigt, at børn lærer det, når de er 6 år eller derover. Når man spiller skak, så kommer man til i løbet af sin udvikling, eller hvis man gerne vil være en stærk spiller, eller bare spille meget, så kommer man til at tabe rigtig meget. Og mange af børnene ser det som et personligt nederlag at tabe. Men det, som jeg så hjælper dem til, og som man som træner gerne skulle hjælpe børnene til, er ligesom at indse, at når man både skak, men også livet er et sted, hvor der opturer og nedturer, hvor der kommer nogle nederlag, og så er der så det, om man ser det som et personligt nederlag, eller om man kommer videre og siger, når man, hvad kan jeg lære af det her? Og så bare, ja, fortænd glæden, og at de stadigvæk synes, det er sjovt at spille, selvom der kommer lidt, ja, at det er jo svært at komme på landsholdet, hvis man kun har spillet i en uge eller et år, ikke? Jeg er nu ankommet til LO-skolen, hvor simultanen foregår og politikken kamp foregår, og der har jeg aftalt at mødes med Sune, og vi skal jo ned og spille noget simultan. Hej Sune. Hej Peter. Hvad så? Er du klar til at spille noget simultan? Det kan du tro. Lad os gå. Skak har spillet en enorm rolle i hele mit liv. Lige siden jeg var 12 år, har jeg gået rigtig meget op i skak. Og det spiller stadig en stor rolle, dog måske en mindre rolle, end dengang jeg forsøgte at blive stormester. Det tog 3-4 år og var egentlig, hvad skal man sige, det vigtigste i mit liv på det tidspunkt. Men skak fylder stadig en stor del af mit liv, og mange af mine venner er skakspillere, og jeg bruger også en del tid på skak. Både på den ene og den anden måde. Jeg skriver om skak, blandt andet i Politikken, og spiller også en del skak, og jeg bruger det blandt andet til at rejse. Jeg tager tit mange forskellige steder hen for at opleve verden, se ting, så sker det tit med skak. Og det, jeg allerbedst kan lide, det er at spille på landsholdet, og det har jeg gjort siden, jeg tror, jeg fik debut i 94, og har været med mange gange, både til OL og EM, og det holder jeg meget af. Det er meget spændende at repræsentere sit land. Det er sådan en særlig stemning. Det er jo utroligt hårdt at skulle leve af at spille skak. Selvom det er jo selvfølgelig en smuk drøm at gøre sin hobby om til et arbejde. Og det er jo egentlig også det, jeg har gjort langt hen ad vejen, både med skak og poker. Men at leve af at spille skak, det er jo ekstremt hårdt, især hvis du kun skal spille. De fleste de begynder så at skrive for aviser eller magasiner. De begynder at undervise eller holder foredrag og spiller simultaner og den slags ting. Og i bund og grund kan man sige, at du tjener meget mindre, end du ville gøre, hvis du havde et almindeligt arbejde. Så du skal virkelig, virkelig brænde for det. Hvis du ikke elsker at spille skak, så bør du ikke vælge den vej. Det, der egentlig er sjovt i skak, det er at blive bedre. Og det er den vej, man går. Så man finder ud af, at nu man er kommet hertil, f.eks. man er blevet international mester, så prøver man, om man kan blive bedre end det. Så det næste naturlige valg at gå efter, det er så stormester. Når man så er blevet stormester, så er det næste naturlige, det er måske at stige rating, og måske komme på landsholdet, måske vinde Danmarksmesterskabet. Det var f.eks. et mål i lang tid. Så det er ligesom omkring rent karrieremæssigt kan man ikke sige, at man siger, at nu vil jeg leve af at spille skak. Jo, det kan man godt sige, at man gør, men så finder man ud af, at det kommer ikke til at leve særlig godt
af kunstgange. Det fandt jeg ud af på et tidspunkt undervejs, og så begyndte jeg sådan set at sadle lidt om. Skak fylder stadig en stor del af mit liv, og jeg bruger meget tid på det, men det er ikke det hele. Og det er egentlig, hvad skal man sige, bare nu en meget seriøs hobby, som så også kaster nogle penge af sig. Mit liv er blevet sådan et kludetæppe løsning, fordi jeg skriver som sagt om skak for Politikken, og så spiller jeg noget skak, men min hovedindtægtskilde er sådan set at spille poker og skrive blogs om poker. Jeg skriver en blog for Politikken, som jeg vidst nok er Danmarks mest læste pokerblog, og så er jeg også en del af Team Double Edge, hvor vi laver en masse forskellige ting. Jamen det er jo dig og Peter og så mig. Hvad skal man sige, grundsubstansen er at du er tidligere verdensmester i backgammon og jeg er stormester i skak, og så har vi begge to brugt meget tid på poker og spiller sådan set poker full time. Og det vi så gør, det er at vi tilbyder forskellige events, og vi har tilknyttet CoinFlip og Texas Poker og Bet24, hvor vi skriver blogs og laver coaching og spiller med i bounty-turneringer og drejer sig om at underholde på en instruktiv måde. Det er, hvad skal man sige, grundessensen i det, vi laver. Den her glæde ved både at spille skak og spille poker, den er der stadigvæk, men der er også en glæde ved at formidle poker og skak på en sjov og underholdende måde, og så se, at folk får noget ud af det, at de bliver bedre, at de lærer noget, eller de bliver underholdt. Og i det hele taget, så skal det jo være sjovt at gøre de fleste ting. Og hvis man så også samtidig føler, at man gør en lille forskel, så er det jo fremragende. Ja, det har i perioder været svært. Altså en af måderne, jeg har gjort på, har været ved at rejse nogle sjove steder hen, og så kun forsøge at stille op, hvis turneringen giver sportslig mening. Det vil sige, at det er meget interessant at være med i. Men lige nu arbejder jeg faktisk på at få glæden ind, mens jeg spiller. Fordi tidligere har det egentlig været lidt en pine at spille, fordi skak er meget hårdt. Du sidder, og du skal hive så meget energi ind, som du overhovedet kan. Og derfor der er det ofte, du føler dig sådan presset, når du spiller. Men derfor har jeg sådan ligesom prøvet at gå ind i processen og så sige, jeg vil nyde at spille, mens jeg spiller. Så det er det, jeg arbejder på i øjeblikket, og forsøge at komme til at blive glad, mens jeg spiller. Ligesom jeg ved, at du også har gjort med poker, hvor du har ligesom forsøgt at komme ind og sige, jamen, det skal være sjovt at spille, fordi ellers så kan jeg ikke være her alligevel på den lange bane. Og på samme måde her med skak, der tror jeg egentlig, at der er noget at hente i at nyde og spille.